jeg har købt den her nye traktor, fordi den gamle, som jeg også har købt fra Anker Bjerre, den var sæk, og så fik jeg et godt tilbud. Så nu regner jeg med at have traktor her de næste mange år. Det bruger jeg jo til, og når jeg møger ud med alle dyr, henter foder til dem, og i det hele taget også sådan, fordi jeg synes, det er sjovt at have noget ordentligt at køre i. Så, og jeg var ikke i tvivl om, at jeg ville hange handel ved Anker Bjerre, og det har jeg gjort de sidste 30 år. Altid fået en ordentlig behandling, så når der er noget i vejen med, så bliver det altid løst. Så jeg vil nyde min gode traktor.